Kan I huske, hvordan stemmen var, sidste gang vi mødte Brøndby? Nu har du muligheden at vinde en plads i Pimpongs VIP Corner. Så kan du tage dine to venner med til kampen mod Brøndby. Vi sørger for fuld forplejning. Øl, sodavand, vand, pølser. Pølser? Altså pølser? Jeg spiser ikke selv pølser. Men du får pølser, og så popcorn, og så har du to cheerleaders, som sørger for, at du får alle de der forplejninger, som du kan vinde. Og selvfølgelig, jeg sørger for spillertøj med alle autograferne på til dig. Kig med på hjemmesiden